Nu er det blevet sommer, og jeg sidder og kigger på de aller sidste hvepsevåger, der trækker nordpå, op gennem Jylland her i Østenvinden, på vej mod deres ynglepladser i Norge og Sverige. Hvepsevågen, denne fantastiske rovfugl, der jo overvintrer i Centralafrika, og derefter i løbet af ganske få uger, sidst i april og i maj, trækker nordpå mod ynglepladserne i det vestlige Asien, i Europa og her, altså også i Danmark og Skandinavien. Det er mærkeligt at tænke på, at om 2,5 måneder, der skal de her hvepsevåger sydpå igen. Det allerbedste sted overhovedet at se efterårstrækket af hvepsevåger. Det hedder Batumi, og det ligger ved Sortehavskysten i Georgien. Og der skal jeg hen, for jeg glæder mig. Here's one for dreamers who took that step. Here's one for every time they jumped without a net. Here's one for misfits who broke the rules, who feared the boredom more than scorn or ridicule. You're scared to fly in the endless sky when the voices say there's no way you'll ever make the grade. Let's say you try and you fall from high. When the sun is set, will you regret the fall or the times you did nothing at all? Here's one for magic that lives within, for seeing beauty. Men først skulle vi jo lige til Georgien. Vi mødtes spændte på Aarhus Hovedbanegård, hvor samtalen hurtigt kom til at dreje sig om en ny feltstol, som Tobias havde indkøbt i dyredomme. Den skulle selvfølgelig afprøves i toget. Det var helt klart, at Tobias havde en forventning om, at han skulle tilbringe 6 dage på en stenet bjergskråning i Georgien, hvor denne feltstol ville komme til sin ret. Den forventning havde vi måske også, men vi tog alle fejl. Prøv lige at huske mavebæltet. I er bare misundelige. Det er misundelse, det der. Det er grimt. Hvor mange hvepsevåger kan du se? Tobias, har det været en lang dag i bjergene? Nej, jeg har haft sol. Næste morgen tidligt i Kastrup, med lyden af trækkende skovpiber op fra himlen. Vi var allerede topspændte. Der var lige nogle edderkopper, der skulle fotograferes, men inden længe så befandt vi os i 10 km højde på vej hen over den polske Østersøkyst, og efter 2 timer og 3 kvarter landede vi i en kraftig nordenvind i Atatürk Lufthavnen i Istanbul. Det er helt tydeligt, at lille tårnfalk, den er fuldstændig vandret, når den muser. Ja, selvfølgelig snakker vi om fugle. Vi snakker jo ikke om ret meget andet. Men der var nok ikke nogen af os, der havde tænkt på, at der ville være fugle over Atatürk Lufthavnen. Dem må man ganske vist ikke kigge på udefra selve landingsarealet, så vi blev venligt, men bestemt gelejdet ind i terminalen af sikkerhedspersonalet. Men sådan en terminal har vinduer, ja den har. Og de næste 5 timer blev vi vidne til et enestående træk af hvide storke. Ikke 10, ikke 100, men tusinder af hvide storke. Til venstre for en ting. Et godt stykke, altså de er umulige at overse. Det er simpelthen To those who stumble to the ground and feel no shame. You're scared to fly in the endless sky when the voices say that there's no way you'll ever make the grade. Let's say you try and you fall from high. When the sun is set, will you regret the fall? Times you did nothing at all. Failure's always an option, but doubt's the fatal toxin that leaves your dreams to wither on the vine. Why is your brain refusing? What are you scared of losing? If you don't try, you'll fail every time. You're scared to fly in the endless sky when the voice
voices say that there's no way you'll ever make the grade. But say you try, and you fall from high. The sun is set, will you regret the fall, or the times you did nothing at all? Der er flere hvide storke her, altså lige nu, end der har været i Danmark de sidste år. Ja, det er helt sikkert. Ja. 17.000 hvide storke på vej fra ynglepladserne i Østeuropa til vinterkvartererne i Afrika, direkte hen over Atatürk Lufthavnen. Flyvelederne må have hvide storke, men vi elskede dem. Vi ejede hele verden. Vi havde haft de 5 letteste timer i transit nogensinde. Nu skulle vi videre. Pack your bags and leave this town. I don't wanna see you coming round. No, I don't wanna waste my precious time again. The Star Trek sticker on your Cadillac. I don't wanna see you coming back. No, I don't wanna see your gloomy face again. Touchdown i Batumi, kystbyen ved Sortehavet. Behøver jeg at nævne, at vi straks begyndte at kigge på fugle ude på landingspladsen. Der var kaspiske måger og kendt af umanerlig glad for måger. Det her det er Batumi International Airport, et mindre skur, men vi var der. Ja, vi var. Det er bare brændende godt, det her. Kaspiske måger. Vi havde valgt Batumi Birding som vores turoperatør. Vi blev hentet direkte i lufthavnen. Kendt er tændt. Hvorfra vi blev kørt til gæstehuset med et kort stop, for lige at handle ind lidt øl og lidt chips og den slags. De kører som fuldkommen sindssyge i Georgien. Bare så I ved det. Fuldkommen sindssyge. Der var et vældigt tordenvejr under opsejling. Virkelig vildt. Og da vi ankom til gæstehuset, stod himmel og jord i et. Hvad skal vi i morgen? Flere end i dag. Tidligt næste morgen, inden solen var stået op, kunne Tobias se, hvor fantastisk vi boede. Spørgsmålet er bare, om vi kommer op på om det er 10, 30 eller 60.000 vipsevåger, vi skal se i dag. Hvad synes du selv om det spørgsmål, Tobias? Det synes jeg er et godt spørgsmål. Vi vandrede ned fra gæstehuset og op til station 1 Sakalvasjo, cirka 100 meter op ad bakke, hvor observatørerne fra Batumi Raptor Count efteråret igennem står og tæller rovfuglene. Her fik vi nøje dessiner om, hvor vi skulle stå, så vi ikke står i vejen for observatørerne, som jo er på hårdt arbejde, fordi der er så fantastisk mange fugle. Hov! Ja, der har vi jo biæderne. Det er altså noget af det smukkeste fugleverden overhovedet finder på. Og en rødåret hedeligbæl, ja, det er så en guldsmed. Der kom ikke så mange fugle, så der var tid til en god snak. Og vi bemærkede, at køerne går løs i Batumi. De render simpelthen bare rundt. Her har vi så udsigten sydpå ned over selve Batumi by. Nu skal vi lige bemærke her, at Tobias faktisk får brugt sin stol. Det er så den eneste gang på hele turen. En lille times tid, men der var torden under anmarch. Så vi drog ned til gæstehuset igen. Hvorfra man kunne se fugle! Nej. Og fik serveret forfriskninger. Men det var det her, vi kom fra. Hvepsevåger på vej sydpå. Ja. Det er nogen nede foran her, hva'? Ja. Det kan godt være, når man kan se tegningerne, så begynder det altså bare at... For at holde styr på bakketoppene fik de meget hurtigt navne. De navne skal I ikke tage jer særlig meget af, men de optræder altså hele filmen igennem. Det venstre bryst. Ja, det venstre bryst. Ja. Og så, ja, de går lavt. Altså, de er oppe over toppen der, hvor brystvorten, ikke også? Ja. Men du kan godt se midtertræet. Jamen, jeg er helt med. Jeg er fuldstændig med. De er langt ude. Ja, de er langt ude. Ja, det er kæft, mand. Ej, hvor er det gult. Nej. Altså, I kigger bare løs. Shit, hvor er det smukt. Ja, jeg prøver det, som jeg kan filme igennem skolet også. Hvor er det bare? Hvor er de? Nej. Hvor kæft, hvor er de fine, mand. Så kan du op. Hvor kæft, det er det. Har du en hel tomat i munden, mens du kigger i sko? Kill ham for fanden. Ja, de kommer lige ind i ansigtet på Og os. vi kan lige så godt få etableret begrebet ornitogasme. Det lyder sådan her. Godmorgen, Sigrid.
Jamen, det har jo gåsehud, ikke? Fordi det er jo helt sindssygt, det der. Du er vidne til. Prøv at se ned på benene her. Det er over hele kroppen. Fuldstændig gåsehud af de der vipsevåger, der bare kommer lige ind i ansigtet på en. Det er altså så sindssygt, altså. Tættere på himlen kommer man næppe som fuglekigger at sidde tilbagelænet og kigge på det her. Vepsevåger. På vej fra Asien til Centralafrika. Hvor er de fine. Og det spiller det her, mand. Dumbates Guesthouse Hospitality var ganske enkelt uforlignelig som fugleopspost, og det samme var servicen. Og der kom peanuts. Og vi fik kaffe. Mange gange dagligt. Hvad mere kan man ønske sig? Og fuglene. Fedt glid, den har. En dværgørn. Det går stærkt. Det er fed. Den kunne vi godt lide. Ja. Og der var stadigvæk løse køer. Og hunde, der gøede døgnet rundt. 6:30. Det er så fedt. Vi kører bare fuldt. Og vi gennemgik, hvad lokaliteterne, hvad bjergtoppen hed. Ej, så skal vi alle sammen omdøbe. Så skal vi... Så er der træk i toeren. Det der foran, det der, det er bare den nærmeste. Og så kommer den brune sti. Den brune Og så kommer den, der ligger nedenfor. Den har vi heller ikke navngivet endnu. Og det var også tid til at tælle sammen, hvad vi havde haft. 50 efterskud. Og nu er lige 6 spandpandhøge. Værøren 10. 10? Kujon. Dag 2 i Batumi. Snaps nyder en fantastisk dejlig morgenstund, inden der for alvor kommer gang i løjerne. Det skal der nok komme. Vepsevågerne er på vej. Til venstre på det venstre bryst, der er ligesom den der dobbeltdør Vicky, bagved. som havde fået verdens mest ubelejlige øjenbetændelse, skulle lige have tørret øjnene. Kører den... Så er jeg bare klar til dagens løje. Ej, der er mange udover venstre bryst, der ligger en helt skrue på en 20-30 stykker. Vi havde besluttet os for at tælle fuglene i dag, sådan for alvor, så Kent han var blevet udstyret med sin kliktæller og var på fast arbejde. Nej, hvor der kommer mange. Og der var rigtig mange fugle. Den her lyd hørte vi 50.000 gange. Det er 5/11. Har du sat dig godt til rette? Jeg sidder i sommerfuglestol. Nej. Det er jo bare sådan en... Der er 3 dværgørne over venstre bats. Ups. Det er jo helt sindssygt. Har du fundet den, Kent? Hvor har vi hentet vist? Dobbelttoppen lige midt i kløften, og så 2-3 skobfelter op. Og det er bare sådan en bælte, det er simpelthen bare, det er ren autobahn. Ja, det har man. Hold nu kæft. Og det fortsætter bare. Det er virkelig bare sådan et... Nogle gange så nåede kaffen at blive kold. Læg mærke til Kent nu. Puh. Nå, men den der ellekrav, det der er overhovedet ikke usandsynligt. Men Kent han er højeffektiv. Har de det? Så er vi klar igen. Nej! Det er jo fuldkommen sindssygt om i den skidesky stadigvæk. Så vi har ikke så meget kronitamin i dag. Krudtvitamin. Det er noget andet udtryk. Kronitamin. Jeg ved ikke helt, hvad du egentlig siger. Og vepsevågerne blev bare ved og ved. Jamen, for syv satan. Som enhver sportsudøver i kraftig varme måtte Kent lige op en gang imellem og lufte løgene. Og der var mange fugle. Og nu kom der hvide storke. Nu skruer de bare ud af den her. Så venner, så er der hjemmelavet vin. Vi bliver forkælet i hovedet. Forplejningen var uovertruffen. Men prøv lige at se der. Ja, det er hyggeligt. Og så får man serveret vin samtidig med. It's a good day. Prøv lige at se dem. Mit hjerte, hvad vil du mere? Prøv lige at se der, mand. Og det er ikke måger, vel? Det er ikke måger. Ej, det vil være rimelig... Det er svært ikke at sige. Yes. Og man kan bare se, at der kommer flere og flere til. Når der var mange fugle, galt det om at være meget præcis i beskrivelsen af, hvor de var. Der kommer flere vipsvåger ind over højre bryster hen mod øksehugget. Det er for sindssygt, det her. Og så en del vipsvåger. De går nedenom eller udenom fuglen.
Det gør de ikke. Jeg tror, de krydser op over, altså bag om både skuldrene stod Storglans. Men hvor herre til heste er der fuldstændig vanvittigt. Som vi sad der over aftensmaden, så vi jo nærmest lykkelige ud. Vi havde oplevet noget ganske enestående. Over 50.000 hvepsevåger. Men det her det er jo Batumi. 50.000 hvepsevåger. Det er hverdag. Hvad ser vi, Emil? Vi ser en grå fluesnapper. Was I drawn into your orbit, or were you drawn into mine? In any case, you've given me a new reason to shine. The circles we're revolving, spinning recklessly around, growing tighter by the hour, till the flash and then the sound, and for a moment two are one. Jeg kan jo sige det nu. Nej, prøv at se, hvor lavt de hænger nu! Ja, for helvede, mand. For helvede, mand. Ja. For helvede, mand. Jamen, det var det. Det var det. Det var det, vi skulle se. Ja. Det var derfor, vi blev hjemme. Prøv at kigge op over. Ja. Ej, det er godt det der. Ej. Madpakken er god i dag. Der er sådan en ladet ost i, der smager skide godt. Den er helt blød. Hvorfor er det, I snakker om madpakken? Der er så mange fugle. Det er for at snakke om noget andet, tror jeg. Jamen, det er godt fortælle dig. Det er fordi, det fortsætter. Ja. Det går rigtig godt. Og vi står og kigger på dem ind i niveau. Har I stået og brølet, ikke? Eller har I hørt nogle andre? Nej, det kan godt være også. Prøv at kigge herud. Prøv at kigge herud, Vicky. Prøv at kigge. Jamen, jeg har lige vi har gået og kigget på dem. Men den er jo lige så stor derude. Det giver jo ingen mening. Ja, det er maniac. Men se, de bliver bare ved med at komme. Nu går de helt derude langs kysten. Ja, de gør. Ja, det er også bag det her. Det er det en af de bedste beslutninger, jeg har taget i mange år. Ja, det må jeg nok sige. Det er det ikke, vi skal bruge det inden for naboer. Nej. Du står ikke ned på mig. Det er så vildt, mand. Hold kæft. Hvor er der mange hvepsevåger. Ja, okay. Jeg kommer i kaskader i dag. Det er jo helt sindssygt. Det fik jeg på film. Gjorde du? En freudenarne bevægelsesmodel. Det er Ret vildt, ikke? Nej. Det sker. Det kommer se det her. Ja, det er tæt, det der. Altså bundlinjen er jo, at der er intet, der kan forberede dig på det her, man oplever her i Batumi. Intet. Det er sindssygt. Men hvis vi troede, vi havde set hvepsevåger, så kunne vi godt tro om igen. Festen skulle først til at begynde. De næste minutter får I helt uden forstyrrelser, for de skal bare opleves. Der svinger ind i skyerne, ikke også? De bliver godt nok svære at tælle på den måde. Ud over tempeltoppen. Altså det er et massivt tog, der nu trækker ind over. Gud. Altså. Det bliver ved. Der kan ikke være så mange fugle. Man får da heller ikke et øjebliks fred. Hvor fanden kommer de dog fra? Prøv lige at kigge ud over toppen. Vi kigger, og der bliver ved med at være hvepsevåger. Jamen, altså. Det er helt vildt. Okay, der er med mange fugle, mand. Der ligger, hvad, 2.000 Tænk, at det derude? kan lade sig gøre. Det kan jeg simpelthen ikke gøre det snaps. Nej. Jeg tror simpelthen, i det her tror, du er langt slutfelt nu, over. har jeg 500 hvepsevåger. Det er jeg sikker på, som bare kommer trækkende. Ja. På en Som gang. klog mand engang har sagt, Rusland er sprunget væk. De er styrt bløde hvepsevåger lige nu. Kæft, der går mange. Du er sindssyg. Jeg kunne ikke lige finde dem, så... Du fandt dem! Ja, det gør jeg. Det er en af de dage, hvor man... det vil vi gøre om. Yes! Oliven. Det er en af de dage, hvor dem der tæller bare opgiver det der med at trykke på den, og bare banker ned i jorden. Så er tæt på.
Vicky Knudsen, kan du få din yndige popo herover, fordi nu er der altså skrue for fuld drøn. Nej. Altså, stop! Nu er det nok. Ej, det mener du ikke alligevel. Ej, hvor er det fedt. Det kommer bare Ej, flere. prøv lidt. Ej. Her. Ej. Og der er der en lille skrue der, hva'? Ja. Ej, hvor er det dumt, mand. Det er så vildt, det der. Nej. For satan, nu kommer de tæt på. Ja, de kommer og kigger over i den anden. Og så en røde med en drum. En, to, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det er meget imponerende nok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg tror lige, at nu er det ved at være... Jeg synes bare, det er lidt overvældende nu, fordi... Faktisk var det så overvældende, at, ja, lad os bare sige det som det var, det slog klik for Vicky. A lot of honey buzzards in the middle of the heaven. And then there's also some black cats. But there's so many honey buzzards that it can be a bit difficult to find the black cats. But there is a lot of black cats. Og i baggrunden sang Vicky stadig, mens den lokale loppepels slår sovsen sten. Ej, den kan jeg kraftedeme ikke fange i den her. Ej, så er der spasser burning for alle penge. Læg mærke til, hvordan vi her filmer hvepsevåger med vores mobiltelefoner. Det fortæller lidt om, hvor tæt de var på. Og vi hører biædere. Ej, jeg bliver så glad i livet. Men Vicky, du var ikke den eneste. Ej, jeg kan slet ikke håndtere det sådan. Altså, på ingen tid. Og det var så kop nummer 3 på dag nummer 3. Hvorfor havde den så mørkt? Så nu er jeg kraftedeme Så er vi klar til dag nummer 4. Som begyndte med en kratluskertur efter småfugle. Alt er umuligt, når man er i Georgien, så der bliver virkelig kigget. Her har vi en grå fluesnapper. Hej med dig. Det er et fantastisk dyr. Og så var der jo sydlige svalehaler, som vi også satte stor pris på. Og chefen. Selvfølgelig en vandrefald. Det går bare drønhurtigt. Lys. Der må godt være kommet i eftermiddag som der. Og se nu her, det her det er en dværgørn. Det havde vi ikke haft toiletpapir til. Og det sagde jeg da ikke. Altså. Og sorte glenter. Hold nu helt kæft, mand. Med kløft i halen. Ej. Ja, okay. Denne er en af jordens mest udbredte rovfugle. Og stadigvæk hvepsevåger. Og så var der dem her, Masai-krigerne. De er ekstremt lange og smalvingede hedehøge. Som jo er så sjældne som ynglefugle i Danmark. Vi har kun 15-20 par. Det er simpelthen verdensklasse, det her. Men i Georgien kunne vi jo se flere hundrede på en dag. Ja, det her det er jo så bare hvepsevåger. Igen. Det er sgu sjovt ud, det her. Endnu en hvepsevåge. Fuld skrald. Det her det hedder luksusbirding. Så, nu er det godt. Nu skal man tage et billede. Og det er en dværgørn, en lys fase, fuld gas. Og vi knipsede, og vi knipsede, og vi knipsede. Fandme ikke filme, når jeg ser klamme ting om mit øje. Undskyld. Ej, det er lækkert, det her. Det var da det rigtige sted, jeg lige havde. Ej, hvor det vælter frem med fugle nu. Ikke ulig den der bortefra. Hovsa. Endnu flere hvepsevåger tæt på. Det bliver bare... Jeg vidste ikke, der var så mange fugle i verden. Det var jeg bare lidt. Nej, det vidste du godt, men du vidste ikke, du kunne se så mange af dem på én gang. Det er jo længe. Men alligevel. Nej, det vidste vi ikke. Morten! Jeg tror, det blev point.
Hvad vil du gerne sige, Tobias? De driller. Nej. Prøv lige at lade være med at drille mig, og så kigge op i stedet for. Ja. Der kommer fugle. Der er fugle heroppe. Denne sorte prik med store hængende vinger. Det er en stor skrigeørn. Det er jo sådan nogle, vi bliver rigtig glade for at se på forlænget træk i Skagen og i Danmark om foråret. Nu var den her af. Og hvepsevågetrækket, det tog bare til. Det var helt sindssygt. Der var hvepsevåger overalt, hele tiden. Og der var flere og flere hedehøge, som vi lige måtte fortælle Emil og Tobias om. Vi har en hedehøg, der ligger og kredser lige ude for vores nordvindue. Der kommer over de der mørke. Ej, hvepsevåge bagved. Den ligger stadig og kredser, ja. Får en højt på. Emil og Tobias var nemlig taget op på observationsposten, hvor alle de andre observatører står. Prøv at se, hvordan hvepsevågerne kommer i baggrunden. Tobias står og fotograferer en, men kig lige op. Det er helt vildt. 10.000 af hvepsevåger på vej til Afrika. De trak højt, og de trak hurtigt, hvilket var godt for dem, for så blev der ikke skudt på dem. Vi skulle senere på ugen opleve, at det kan der altså godt blive. Men nu ikke blive skudt ned, men det er jo simpelthen for pænt til. Det er helt vildt. Noget af det, vi observerede, det er, at hvepsevåger har helt ekstremt travlt med at kigge på hinanden hele tiden. Hvem har fundet en god termitboble? Det skal man holde styr på. Ligesom man i allerhøjeste grad skal holde styr på, hvor fuglene kommer. Jeg ved ikke, jeg kan ikke finde den igen nu. Top med skulderen, der passerer den ind under om 3, 2, 1. Nu foran land. Top med skulderen. Der mener du storglans. Ja, undskyld. Fuck. Storglans. Ja, storglans. Jeg arbejder modsat hvepsevåger nu. Hedehøg. Og endnu en. Ej. Det er som en hund, der er... Det er næsten for meget, det her. Altså, det er det sgu godt nok. Ja, jeg kan heller ikke rigtig forestille mig, de sidste 2 dage, det må skulle gå med noget regn og noget seriøst arbejde. Skal vi ikke bare spille Yatzy i 2 dage? Ørn oppe til venstre i en skrue, eller i en strømme hvepsevåger, der kommer imod os. Jo, hvis der nu ikke var nogen fugle, og hvis ikke der var en ørn på vej, en havørn, så kunne vi jo spille Yatzy. Den flyvende dør. Kæmpe stor. Det glæder mig lidt, hvis stadig kan begejstres over en havørn. Der er stadig håb for menneskeheden. Men prøv at se det her tog af hvepsevåger. Der var hvepsevåger overalt. Og oppe i denne hvepsevågestrøm, der var der kærhøge, som er en fælles betegnelse for rørhøge og blå kærhøge og hedehøge og steppehøge. Det var en kunst at finde dem op på himlen. Folk kommer kærhøge her. Altså, det er sådan nogle vældig elastiske. 2. Men der må vi lige have... Der kommer kærhøge ud heroppe. 4 kærhøge, i hvert fald 4 kærhøge heroppe. Og selvom der hele tiden blev sagt kærhøge, så var det næsten udelukkende hedehøge. Med en enkelt steppehøge i nyerne. Mørk boa på den. På billederne. Jeg kan slet ikke se noget farve på den. Der kommer 2 mere her med det samme. Men det er sindssygt, det her. Det er kun mere. Men 2 her. Fuck! Og midt i denne absolut ubegribelige strøm af hvepsevåger, der var Viggis øjenbetændelse simpelthen blevet så slem, at nu måtte hun på sygehus. Anna tog med, og det samme gjorde vores lokale guide, som agerede tolk, fordi på sygehuset, der taler man georgisk, og så taler man russisk. Med et behandlet øje var Vicky i den grad reddet til at fange guldsmede, da hun kom hjem. For der var guldsmedetræk. De var overalt. der er de alle sammen i luften, Vicky. 1, 2, 3 nu! Den fløj så Kast ketchup efter den. Hvis de engang skal have en stand-in til at være inde i Bamse, så... Altså lidt ninja over Olsen, når han står sådan der. Nu er der ikke? Der er meget ninja over Olsen. Jamen, jeg kan godt se den. Han småede drikke kaffe på. Der kom den! Jeg kunne se den på filmen!
Stangen er simpelthen ikke lang. Jeg ved, om der kommer en passage om Kent and the Coffee i dagens film. Anna, sagde du lige, at Kent Stang er ikke lang nok derude? Jeg tænkte nok, om du ville komme. Ja! Kent Den var lang nok. Olsen. Må jeg se? Nej, du må ikke. Det er mig, der har givet dig den guldsmed. Nu stopper den. Den har grønne øjne. Nej, hvor er den fin. Det er sgu da. Er det en lille kejser? Ej, hvor er den fin. Mega sejt. Lille kejserguldsmed. Hey, den her skal du se på Bornholm. Partenope. Anax Partenope. Og det var Blev det med fundet de grønne. første gang i Danmark i sommer. Det er fantastisk. Og den har det der meget karakteristiske blå felt på. Ja, det har blå bånd hernede, ikke? Ja. Den er fed, mand. Og den havde alligevel ikke klaret den, for den har hul i vingen. Jeg tror du ikke, det er Kent, der har lavet det? Nej. Som om stemningen ikke allerede var suveræn, så havde verden Murman Dumbatse fødselsdag, og det skulle jo nødvendigvis fejres. Okay, og til. Og når han hjem fra loftet går, hurra, hurra, hurra. Og Tobias' hudfarve skulle sammenlignes med lyserøde Pringles, som er skalddyrs Pringles. And I went to the watch point, the platform, and we met Aki. Aki, who stayed here. Yes, yes. And he said that your family is very dear to him, and he told us to say hello. And I'm sure if he knew it's your birthday, he would say a very happy birthday to you. Men jeg kan huske, at i min drøm, der synger de alle sammen, i Danmark er jeg født her herhjemme, og jeg synes bare, det var så fuldstændig vanvittigt. Morgenrejsning næste dag med ellekraver. Hvad mere kan man ønske sig? Og Hedehøge. Underskønne Hedehøge. Der er virkelig noget Masai-kriger over sådan en Hedehøge. Ja, jeg synes, nu flyver lidt sådan noget. Men alle de hedehøje, de får sat med en ud af fokus konstance. Bare fordi der kommer en dværgørn. Hvad er det noget? Og biæder. Lyt! Lyt for pokker. Men den siger præcis 11.0 dut. Og der vælter der bare vipsebørger ind. Og det er himlen, der er åbnet igen. Man kan bare følge dem til Rusland. Og nu kæft, hvor er det vanvittigt. Ja, det er fuldkommen vanvittigt at opleve disse uendelige strømme af hvepsevåger, som kommer fra hele Rusland, og som i løbet af kun 14 dage tilbagelægger hele turen fra de russiske ynglepladser til vinterkvartererne i den centralafrikanske regnskov på disse store plader af nogle vinger. Imens vi kiggede på hvepsevåger, var de andre taget på kratlusk nede i deltaet. Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Every collapse that came to pass faded out of your memory. Derhjemme var de mange tusind hvepsevåger begyndt at gå meget lavt. Det var ikke så godt. Op med skud. Og vi har desværre inden for 5 minutter set 20-30 hvepsevåger blive skudt ned. Fordi når der ikke er noget opadgående vind, så kan de simpelthen ikke komme højt nok op til at glide på vinden, hvilket er energibesparende normalt. Så de ligger og kæmper med at finde noget til mit vind, og så rører de langt ned, og så bliver det meget nemt for jægerne lige at plaffe dem ned. Og det har vi set live nu, og det er rart. Shot down with no sound to the cold ground below. On the side of the street, you're on your feet, so take a step and calmly walk away. Her er også mig, jeg skal også se. Kommer lige ud foran jer nu. Ja, vi ser den. Vi har den. Men her er en dværgørn, og den blev ikke skudt på. Nej, jeg har stadig ikke det kort i, for fanden!
Tobias, nu må du lige mande op. Ja, men jeg ved da ikke, hvad jeg laver. Det er jo noget, der tager tur i dag. Og nu bliver det alvor. Slangeren lige der. Der er slangeren lige der. Slangeren, den er mørk på hovedet. Hvordan over til morgen? Uoplærer. Og det er ikke dværgen, der kom ned. Slangeørnen er jo om noget endnu sejere end hvepsevågen. Den æder slanger. Tobias, der er slangeren. Du skynder dig. Og er kæmpestor. Det gjorde han nok ikke. Han ligger på den. En fantastisk fugl. Ej, den er flot der. Så er det tid for snaps til at studere fuglebogen igen. Jeg siger, jeg sveder som en hest, og jeg er sulten som en bjørn, der er vågnet op af hi. Men det er lige meget, for der er fugletræk, og det er fucking vildt. Sidste dag i Batumi. 30 grader. Vildt lummert. Men heldigvis falmede skoven trint om land med biæder i baggrunden. Og de karismatiske balkanhøge, som aldrig før er set i Danmark, viste sig endelig i større tal. Det er fandme fint. Det er fint. Vejret blev dårligere, og fugle nærmest luskede gennem skyerne. Det er fedt, det er. Endelig er de tæt på hjemme, kan ikke se dem. Alt er godt. Det går nok tåget hvepsevåger. Hold kæft, hvor er de dog. Benhårde var. Ej, var I eksemplariske sammen. Er der nogen, der tager billeder af det? Hvis det er de to hvepsevåger, Vicky, så ja. Hold kæft, hvor er de Sorte glinter nede bagved der. Ja. Der er mange sorte glenter lige nu. Skrigeren, der ligger lige hernede. Der er nærmest de flagmuseflugt. Det kan være, det er, Jeg var lige skrab kaffen her. halvmåde vinger, Prøv at se, der er lige sådan en god gang kaffepulver hernede i bunden. Det har der været. Vores 6 magiske dage i Batumi sluttede, som de begyndte, med en stor skrue hvepsevåger foran bjerget. Vi havde set hele 300.000 hvepsevåger. Nu faldt der 300 mm vand på en nat. Hele byen var oversvømmet. Men folk tog det, som om det var det mest normale i hele verden. Vi oplevede et motorstop, heldigvis i bilen. Bump. Og ikke i flyet. Her ser vi Falsterbo og under indflyvning her til Kastrup. Vi var hjemme igen. Tak for en fantastisk tur. Hvor er jeg glad for, at jeg kigger på fugle. Here at the start, where the words fall apart, where language is lost in the wind, the syllables sway in an ancient ballet, the meaningless sounds that we sing. Sleep, baby,